Rigtig hjertelig velkommen til Aarhus. Aarhus er en elgammel by, der går helt tilbage til vikingetiden, men vi er samtidig også en moderne by med fuld fart fremad, hvor der sker en hel masse, og hvor der er tusindvis af unge mennesker, der er i gang med en uddannelse. Samtidig skal vi være europæisk kulturhovedstad i 2017, og det giver os et vindue ud til verden, men samtidig en mulighed for at invitere indenfor. Kom og vær en del af Smilets by. Det er en fantastisk oplevelse, der ligger og venter på dig her i Aarhus.